Og noget af det, som lærerne frygter, er konsekvenserne af en heldagsskole. Men den skole, vi besøgte i dag, er glade for den. Salsmoseskolen i Tostrup har de seneste 7 år undervist børnene fra 8 til 16. Vi besøgte skolens 6. klasse i dag. Klokken lidt i 1 i eftermiddag. 6. klasse har dansk. Super. Godt arbejde. De fleste 6. klasser i Danmark har snart fri. Hvad er det, der er svært ved at fylde det her ud fra i går? Men for eleverne her er der stadig over 3 timer til. Det er godt, fordi man lærer meget. Og så har man også tid til at lave sine lektier, hvis man har noget for. De starter dagen med havregrød klokken 7:30 om morgenen og går hjem, når klokken er 4. Der er tiden til at gå ind og arbejde mere i dybden med emnerne, fordi man ikke er tidspresset på samme måde, som man er andre steder. Skal man også være ude, jo. Og det er der også tid til i dag, midt i en dansk time. Du er første vælger, og du er anden vælger. Der står nemlig mindst 20 minutters bevægelse på skoleskemaet hver eneste dag. Jeg trækker lod. Krone er inde, og I vælger plat. Ja! Salsmoseskolen blev lavet om til en heldagsskole for 7 år siden. Den gamle SFO blev nedlagt, og det er her midlerne og de ekstra hænder kommer fra. På den måde er der lærer nok til de længere skoledage. Super. Jamen, det er jo fuldstændig som at være på en anden helt almindelig folkeskole. Vi underviser jo ikke mere, end alle andre gør. Så det er jo kun børnene, der er fra 8 til 16. De lange dage har ifølge flere interne tests løftet elevernes niveau, både fagligt og socialt. Ja, det er fantastisk. De elsker at være her. Elsker at være her. Men det har også en pris. Jo, man bliver normalt ret træt. Jeg er jo vant til det. Og hvis Melissa selv skal vælge, så vil hun ikke have tidligere fri, hvis det betyder mere hjemmearbejde. Det er jo ikke så sjovt at lave lektier, så vi behøver jo ikke at have lektier, når vi kommer hjem.